Hey, dig! Hvis du gerne vil være en fucking chef, så skal du kraftedeme holde din kæft under forestillingen. Jeg vil bare have billige bajer, for jeg vil ikke bruge penge. Jeg giver nyt shit ud nu, folk vi har fucking mere. Bro, du fuckboy. Det er min leder. Hallo, jeg så den først. Jeg så den først, den skal i pandkassen. Give me the fucking yeah. Give me en bro, let go. When you love someone, you open up your heart.